Denne halebenspude er lavet af formstøbt memoryskum, der tilpasser sig den enkelte person og giver en jævn fordeling af kroppens tyngde. Puden har et hul i midten, der effektivt letter trykket på både haleben og bækken. Betrækket, som følger med til puden, dækker selve hullet, så du kan tage den med på farten uden at signalere, at du har problemer med halebenet. Foruden halebensmerter er puden også velegnet ved hæmorider, tryksår og bækkenløsning. Puden leveres med et vaskbart betræk med lynlås, der er nemt at tage af og på.